Hej Troels. Hej Kim. Velkommen til Carpios Indsats. Tak. Inden jeg lige sådan præsenterer, hvad vi skal snakke om, så tænker jeg lige skal prøve at præsentere dig. Du hedder Troels van Dijk. Ja. Du er afdelingsleder i Slagelse Jobcenter for sygedagpenge og jobafklaring. Korrekt. Men du og jeg har jo kendt hinanden i plus 10 år i beskæftigelsessektoren. Ja, 14 år faktisk. 14 år på, og har jo egentlig haft samarbejder, men også kollegial. Så på den måde er der jo et relativt fornuftigt kendskab. Ja. Og det, jeg gerne vil prøve at snakke med dig om i dag, det er egentlig to ting. Jeg vil gerne prøve at snakke med dig omkring efterværn. Hvor meget kan vi, hvordan gør vi det, og er vi ambitiøse nok på hele efterværnsdelen i beskæftigelsessektoren? Er der nogle synergier at hente? Er der noget at hente på den lange hen? Kan det svare sig, og hvordan kunne man eventuelt gøre det? Og så er der den anden ting, der hedder om, hvorvidt beskæftigelsessystemet egentlig er reaktivt eller proaktivt. Hvordan kommer vi egentlig ind i det? Hvordan er det designet? Er der noget, man kunne tænke ud i det økosystem, der kunne være anderledes? Ja. Så hvis vi starter med den sidste, så vil et spørgsmål være at sige, er beskæftigelsesmodellen i Danmark, er den proaktiv eller reaktiv, Troels? Altså, der er en iboende reaktiv konstruktion i den måde, vi har lavet beskæftigelsesindsatsen, og især jobcentrene. Altså, vores natur er at være reaktiv. Fordi det er først, når der sker et eller andet, en eller anden skade, eller en arbejdsløshedssituation, eller en anden social situation, så reagerer vi. Altså man kommer simpelthen ikke ind og får adgang til de kompetencer, vi har, det tilbud, vi har, før der er sket en skade. Altså på mit område specifikt, du kommer jo ikke i sygedagpengeafdelingen, før du er blevet syg. Så du skal være syg, og du skal have været det et godt stykke tid. Så vores reaktion er også forsinket i den kommunale indsats. Sygedagpenge, der er jo en arbejdsgiverperiode først på 30 dage, hvis du er ansat, og det er de fleste. Og først der får du adgang til os. Så har du været forsøgt sådan nogle fast-track-modeller og ting. Hvordan er det noget, der egentlig... Man kan jo godt sidde ud fra at tænke, fungerer det? Dur det for SMV-segmentet? Dur det kun for de store virksomheder? Hvordan på den måde, man bedriver privat virksomhed på, passer det til det, der er... Altså fast-track har jo lige rundet 10 års jubilæum. Det har eksisteret siden 14, og det er ikke rigtig kommet i gang nogen steder. Og de få steder, hvor der har blomstret lidt op, så dør det, fordi relevanskriteriet er svært at opretholde. Altså folk ved for lidt omkring, hvad fast track er, og selvom det er en god idé, så drukner det oftest i sådan noget bureaukrati. Man skal anmode via virk.dk på en anden hjælpsom hjemmeside, og SMV-segmentet har ikke overskud til at sig ind i det, og de store virksomheder har måske musklerne til det, men så sker det, at organisationen er så stor, så inden at idéer med fast track kommer hen til dem, der faktisk har kompetencer til at gøre det, så er fast track-perioden slut. Og så er det lige meget. Så ideen bagved er rigtig god, men adgangen til den er rigtig dårlig. Vi prøver, og mange kommuner har prøvet at få gang i det med egne virksomheder, altså egne ansatte, fordi man tænker, men vi må da i hvert fald kunne gøre det med os selv. Og der er vi også lige nu i Slagelse og er i gang med 2 projekter sammen med Star, hvor fast track er et af elementerne. Så vi prøver endnu en gang at give det kost-åndedræt. Men det er relevanskriteriet, der er det svære, og det er jo også en reaktiv størrelse. Men man kan sige, fast track har været en mulighed, eller forsøg på at skubbe eller lave en form for proaktivitet inden for en reaktiv periode. Altså, skaden er stadig stig, men vi vil gerne reagere tidligere i den reaktive periode, hvis det giver mening at sige på den måde. Ikke? Så den tanke kan jeg jo godt lide. Jeg er bare rigtig ærgerlig over, at det aldrig er kommet til at virke rigtigt. Jeg kan være bekymret for, at man smider fast track ud med badevandet nu her, når man reformerer sygedagpengeområdet. Okay. I stedet for at forbedre det, så dropper man det bare, fordi man konstaterer, at det har ikke virket. Så hvis man kigger ind i det, der kommer nu, i forhold til reformkommissionen, ekspertgrupper, hvordan kan vi designe fremtidens beskæftigelsessystem, hvad vil være optimalt, eller hvad vil du kunne ønske dig i forhold til at tænke økosystemet anderledes, eller sætte setupet anderledes? Fordi noget af det, vi i hvert fald bruger tid på i indsats, det er at sidde og kigge på, at økosystemet nok kommer til at være anderledes i fremtiden, end det var bare end det er nu, men også end det var for 10 år siden. Altså forstået på den måde, at når man er borger og bliver syg, og vi mødes måske af et reaktivt system, som kan være proaktivt internt, men der er der typisk været sådan en klassisk gang omkring jobcenter, privat aktør, men noget af det, vi kigger ind i, det er at sige, jeg tror, at økosystemet det kommer til at være større. Altså der kommer til at være flere facetter, hvorpå man kan få lov til at hjælpe en... Det er nok i dag, man måske kalde en bruger, men vi vil jo stadig i indsats kalde, der er et menneske, som skal have et job. Så hvordan kunne man ønske, at det designe et nyt system? Ja, jeg starter lige mit svar lidt med at så sige, at systemet er jo udfordret med, den er reaktiv. Det er, at selvom vi alle er enige om, og der er evidens for, og det er dokumenteret, at jo tidligere man går i gang med en eller anden form for intervention eller indsats, jo bedre. Og samtidig så, fordi at rammerne er lovbestemte, hvornår må vi gå i gang, så går vi med en fortælling hos os selv om, at den tidlige indsats, det er så snart det kan gå i gang. Men i økosystemtankegang, som du selv siger, der er det ikke tidligt. Altså det er ikke tidligt, du er ikke en ny sag, du er ikke en ny syg med, du er ikke en ny ledig, når der er gået nogle uger eller en måned, som der er.
Så prøv at forestille dig, at du bliver syg, og så har du været syg i 30 dage. Det er en hel måned, det er længere, end du holder sommerferie. Og så kommer det ind i et system, der møder dig som om, men det er jo en helt ny situation, det her. Det er det jo ikke for dig. Så brugerrejsen, som selv siger, økosystemet starter lang tid før. Og det jeg er optaget af, det er at sige, hvad kan man, vi som jobcenter i samarbejde med andre, hvordan kan vi skubbe vores tidlige indsats frem, så den faktisk bliver tidlig? Og jeg tror ikke på, at vi nogensinde får lov at skubbe vores interventionsramme ud i decideret proaktivitet. Men kunne vi blive reaktiv endnu tidligere, end vi er, som jeg var rigtig glad. Men det kræver samarbejdspartnere, i hvert fald som det er lige nu. Det tror jeg også på den anden side af ekspertgrupper og reformer. Og derfor så lige nu, så kigger jeg og undersøger jeg mulighederne for i hvert fald at koordinere et samarbejde med forsikringsselskaber, sundhedsforsikringsselskaber, vi er i samarbejde med dialog med 2 lige nu og flere på vej, omkring at sige, forsikringsselskaberne har adgang til brugerne, borgerne, menneskerne lang tid før vi har. De må også godt gøre nogle andre ting med dem, men vi må, fordi vi er begrænset af lablovens rammer. Men jeg er egentlig ikke optaget af, at de gør noget andet, end de gør i forvejen, eller at vi skal gøre noget andet, end vi gør i forvejen, men jeg vil virkelig godt tænke mig, at vi koordinerer det, fordi oplevelsen, brugerrejsen, menneskerejsen igennem det økosystem beskriver, vil så starte så snart, så tidligt som muligt, og så kan vare ved. Vi kan lige lade den hænge i forhold til det efterværnssnak, vi har, fordi det er også der, hvor der er samarbejdspartnere nødvendige, for vi er jo begrænset i, at vores indsatsramme tidsmæssigt er, når man har en aktiv sag hos os. Og det har man bare kun, så længe man er sygemeldt eller ikke vurderet klar til at arbejde. Så for at svare lidt, økosystemtankegangen kræver nye former for samarbejder, end vi har i dag. Og jeg tror, det bliver også bekrævet også i fremtiden, for jeg tror ikke på, at lovgivningen ændrer sig sådan, så vores rammebeføjelser bliver udvidet. Det kræver samarbejde med nogle andre. Og så lige nu prøver vi at gå for forsikringsvejen på det, ikke? Jo, det kan være, det er jo en mulighed, vi også kigger rigtig meget på i systemet, netop at gå på pensionsselskaberne og sige, hvordan kan vi tidligere få lov til at hjælpe den slutbruger, den borger, det menneske, som rent faktisk gerne vil noget, inden det går galt. Ja. Jeg er helt enig med, at alle trends viser, jo længere tid du er, jo længere du kommer ned ad overlevelseskurven, jo værre bliver det. Det vil sige, at chancen for at komme tilbage bliver minimeret voldsomt. Og det ligger jo rigtig meget. Vi kan også se det nu her på, at i hvert fald hos os, så kan vi se, at over hver anden sag, der kommer med en psykisk lidelse som den sådan primære. Ja. Og det gør problemet endnu sværere. Og det, jeg tænker, der ligger et element i at sige, hvis du skulle komme med et bud på at udvide det ude i systemet, udover at sige, jamen lad os prøve at se, om vi kan få forsikret pension ind, for der er nogle helt klare synergier, som jeg tror, de også rigtig gerne vil. Ja. Hvordan får vi loopet virksomheden ind? Har I noget take på det i Slagelse, eller hvordan får vi arbejdsgiverne ind på det her? Altså, jeg kan starte i det små og sige, det vi gør i Slagelse, det er inspireret af Aalborg, der vi er, hvor der sidder også nogle rigtig dygtige mennesker oppe i jobcentret deroppe. Altså, det har vi taget inspirationen til, det er vi stolte af, når vi stjæler med stolthed, som vi siger. For Aalborg-tanken er så at sige, lad os nu kontakte virksomheden så tidligt som muligt. Så en sygedagpengesag, der har vi indført det, at vi taler med virksomheden først. De er jo part i sagen, det må vi gerne. Vi kan ikke drøfte, hvad borgeren fejler, men vi kan sagtens snakke omkring og sige, hvordan får vi dem tilbage. Altså den arbejdskraft, du nu har sygemeldt, hvordan får vi dem retur? Så det er det, vi kan gøre i det små. I det lidt større, i det du spørger om, så har jeg også besøgt det norske beskæftigelsessystem af et par omgange. Og i Norge, der har man denne tanke, der lægger man incitamentet ud til virksomhederne, at de er dem, der ligesom er ansvarlige for, at deres arbejdskraft kommer retur. Der har man ikke myndighedsgjort det i en statsapparat, eller det kommunale apparat. Og det er ikke fordi, vi skal gå helt den vej. Fordi udfordringen i Danmark vil være, hvem har kompetencen til det? Du spurgte lige før, hvem kan det? Jamen, der er jo meget, meget få store private organisationer, der kan rumme det der nordisk og så videre. Lødligt fra vores samarbejde med dem, men de har en helt anden form for egen indsats, som er lige så god næsten som vores, hvis ikke bedre nogle gange. Men SMV'er, enkeltmandsvirksomheder, alle de andre, hvor skal de gå hen og få hjælp? Men det interessante er, at vi tager helt tiden udgangspunkt i den sygemeldte borger, men der er også en virksomhed, der mangler sin arbejdskraft. Så der er alt for lidt beskæftigelsestilbud, service rettet mod virksomhederne, og kunne vi tage dem ind som en spiller, i stedet for en passiv, afmættende del af beskæftigelsessystemet. For det er det lige nu. Altså, det bliver ikke inviteret med ind i samarbejdet særlig meget. Vi prøver nu, men traditionelt har det jo været et problem. Så jeg tror, på den brede klinge, så det at have beskæftigelse inden, at tænke beskæftigelse med virksomhedscenter, altså meget, meget tidligere, og ikke kun på sygedagpenge, i jobcenterstenen i det hele, fordi de er også dem, der aftager vores arbejdskraft. Altså, og de mangler det lige nu, det har de gjort historisk, lad os håbe, det bliver ved, men uanset hvad, så har de brug for de kompetencer, vi sidder med. Så, altså,
Prøv at tænke en lille entreprenørvirksomhed eller et eller andet, der har en ekstern bogholder ansat. Så det er en mester og nogle meget kapable, dygtige håndværkere. De har jo ikke noget begreb omkring, hvordan man fastholder eller laver fastholdelsesplan eller vender tilbage, eller hvordan laver man et godt jobopslag og alt muligt andet. Så det, jeg synes kunne være fedt for os, der sidder med adgang til teknologier, fordi det er det næste, jeg vil sige. Hvordan kan vi være mere proaktive? Efterhånden så findes der bare rigtig mange utroligt spændende beskæftigelsesteknologier. Jeg mener ikke bare AI, ChatGPT, men afprøvede, fornuftige, gode digitale løsninger. Kan det beskæftigelsesteknologi, hvis du ved, ikke? Som også er afgrænset i sin brug, fordi det handler om, at der skal være en aktiv sag et eller andet. Så hvis jeg skulle have en drøm, så siger man, de her teknologier skalamæssigt betyder, hvis det, så vidt jeg forstår, ikke det store, om der er 1000 brugere i jobcentret eller 80.000 brugere i Slagelse Kommune, der får adgang til dem. Og det samme med virksomhederne. Altså, der er efterhånden så mange digitale løsninger og platformer, som, synes jeg, hvor jeg sidder, med meget få greb kunne gøres bredt tilgængelige. Så snakker vi lige pludselig proaktivitet. Så vi behøver jo ikke engang at vide det, men der kan jo være virksomhederne borgere, som selv bruger de her teknologier eller løsninger, der gør, at de så netop enten ikke mister deres job, men bare skifter det, eller ikke bliver syge eller den. I princippet kunne vi bare komme frit tilgængeligt. Det er jo egentlig super interessant, Troels. Jeg havde nogle kommentarer lige vil sige, men inden det, så kan det være lige skylder alle dem, der måske har lyst til at kigge med på det, at vi er jo så heldige, at vi får lov til at sidde på en restaurant, som er en virkelig virksomhed, og derfor så kan der nogle gange godt komme en lille smule fra den drift, der er her. Det er jo en del af charmen ved rent faktisk at være ude i virkeligheden. Det jeg ville have sagt, det var, at det lyder egentlig som om, du også ønsker at tænke ind i et setup, hvor kommunen eller jobcentret rent faktisk bliver noget mere end det er. Altså jeg er meget enig med dig i, at hvis man kan tage de generelle værktøjer, der ligger der, gør tilgængeligt for alle, altså borgere, for virksomhed, for det offentlige, men initieret måske af, at jobcentret jo er inde som en kvalitetssikring i, hvad er det rent faktisk, der virker. Altså det er jo, for mig at se, er ligegyldigt hvad vej man kommer til at gå med reformer og ekspertgrupper, så tænker jeg altid, der vil være behov for, at der er en offentlig garant, der går ind og siger, der validerer og siger, hvad vi vil gerne give til brugeren. Så kan det være alle mulige leverandører udenom. Men det lyder lidt som om, du også tænker ind og siger, at vi kan rent faktisk godt gøre jobcentret til noget større, fordi den kan gå fra, som du selv siger, et par tusind kunder, et par tusind mennesker, der er igennem til en kommune med 80.000. Hvad hvis vi tilbyder til alle sammen? Kunne vi så rent faktisk minimere antallet af besøgende i jobcentret? Og der ligger jo noget ret spændende i forhold til netop at gå over og være proaktiv og ikke reaktiv. Fuldstændig. Og jeg kan godt lide ideen om, at du også har nogle visioner på at sige, at vi vil gerne tænke det private virksomhed ind. Vi vil gerne tænke forsikring og pension ind. Rigtig mange facetter, man kunne tage ind, men muligvis kunne man tage bankerne ind en dag. Der er rigtig mange elementer, hvorpå jeg tror, vi kan tænke stort. Men sådan lige for sådan at runde den her del af med det med at være proaktiv og reaktiv. Er der sådan en eller anden, hvor du sidder med sådan en eller anden slutkommentar på at sige, det sidste, du løster i systemet, hvis vi lavede det om, skulle være det her? Er der et eller andet, du tænker, der vil være spændende også i forhold til den måde, I anskuer tingene på for Slagelse? Altså, der er i hvert fald nogle, og jeg forstår jo godt, hvorfor det er bygget sådan op i forhold til økonomistyringssystemer og sådan ting. Men der er også nogle lovmæssige rammer for, hvad man må gøre hvornår, som forhindrer for eksempel nogle af de her visioner, som kunne være sådan, hvor man siger, det lyder da som en super god idé, men det bliver bundet op tit på, at noget af det, vi skal lave, men det skal knytte op på et enkelt CPR-nummer lige nu. Og jeg forstår godt det økonomiske rationale og den sikkerhedsventil, der ligger i det, men det betyder, at de kommunale budgetter er disponeret efter det. Og nogle af de ting, jeg snakker om, det kræver, at man ikke CPR-nummer henfører det. Det bliver jo for nørderne, der kigger med, så snakker vi konto 5-6 forskel, ikke? Og det er jo ikke disponeret efter, indsatsen ligger jo primært som en konto 5 udgift. De skal CPR-nummer indføres, og det er også fornuftigt nok. Men hvis du vil gøre det til almen tilgængeligt, så skal du i hvert fald tage et opgør med den måde, du har fordelt dine penge på. Og så nu gør vi det som en kommunal udgift, og ikke som en beskæftigelsesudgift. Spændende.